Vi har fået en 25 minutters tid, som især handler om, at vi skal stille spørgsmål til Viggo i det omkring, vi har et eller andet lidt presset sig på. Og jeg vil meget, meget gerne træde vande ind med nogle af mine egne spørgsmål. Jeg vil f.eks. starte med bare lige at sige, at den film er tilegnet din mor. Fordi? Fordi hendes personlighed er som Vivians. En almindelig kvinde, som er som ret stærk, selvstændig og noget stedig også. Så hun er inspireret af Vivian som karakter. Er vi i Krips med på, at det faktisk er et mor et eller andet sted? Ja, hun er lige så selvstændig og stedig som min mor. Hun er dygtig. Ja, det var fantastisk, at hun sagde ja. At hun sagde ja til os i starten. Langt før vi begyndte med optagelsen, og så vidste vi, at vi kunne lave noget specielt. Hvis vi havde et godt hold og fandt gode steder at optage filmen, så vidste vi, at vi havde vores Vivian, og det kunne være godt. Og hun er bedre end det, jeg havde drømt om. Det er fantastisk god i filmen, synes jeg. Når vi sidder her og ser sådan en film, så er virkelig fuldstændig afrundet og fuldendt, som om det hele tiden, lige fra tidens skabelse, har været meningen, at den her film skulle se sådan her ud. Men faktisk er det jo slet ikke meningen. Faktisk, du har skrevet filmen, og du har instrueret filmen, og du har skabt med musikken, det ved jeg ikke, om vi fik med det i rulleteksterne. Du har skabt med musikken, men det var slet ikke meningen, at du skulle spille hovedrollen. Nej. Det var det ikke. Der var en anden skuespiller, der var med i mange måneder, fordi jeg måtte finde både Olsen og Vivian for at skaffe pengene. Og desværre tog han afsted. Han bestemte at lave noget andet, jeg ved ikke, hvad det var for noget. Men vi prøvede at finde en anden skuespiller, fordi rollen var jo yngre end det, jeg har set. Og anderledes europæer, men ikke andre. Og så kunne vi finde nogle, der var to eller tre, som jeg spurgte, som var på samme alder og var gode nok, synes min producer til rollen, men de havde noget andet at lave på et tidspunkt, selvom de ville meget gerne arbejde med Vicky og i en western, fordi de laver ikke så mange af dem nu. Og til sidst sagde jeg, at vi har jo holdet og resten af skuespillerne, og vi har fundet de steder, vi vil optage filmen i. Og så sagde jeg, at det kan være, at jeg kan gøre det, men jeg må spørge hende om det. Og heldigvis sagde hun, ja, ingen problem, men vi er nu ældre, og det skal siges i filmen på en eller anden måde. Ja, men det er fint, det gør vi så. Okay. Hvis man kan sætte procent på, kan man ikke. Hvor mange procent i filmen så havde været anderledes, hvis det ikke havde været dig, der Jeg tror, at dynamikken altså i deres forhold, også mellem Olsen og drengen til sidst, har været anderledes. Og ja, når han er ældre, så kunne jeg sige, okay, han har været i en anden krig i Europa, i Danmark. I dette tilfælde, og jeg synes, det hjalp. Det gjorde det lidt anderledes, men måske bedre, tror jeg. For det er klart, at når vi sidder og ser den her, så ser vi jo det danske, fordi vi sidder i Danmark, og så lægger vi jo mærke til alle de her små detaljer, som er dybt danske.
og den store fortælling, som rækker tilbage måske Danmarks historie med hans tidligere krigserfaringer og sådan noget. Og det er svært at forestille sig, at det ikke kan være en del af filmen, fordi det bliver jo så ekstremt integreret, når det nu er sådan. Ja, jeg tror, at filmen siger til dig, hvad den skal være sidst. Og det skal jeg jo også i klipperummet. De kigger på den nok scenerne, så er det ligesom om, de fortæller dig, hvad de skal være, hvordan de skal være. Det samme med musikken, synes jeg. Og lytte til det igen og igen, indtil man handler om, hvad det skal være. Hvor mange millioner dollar sparede I det, at du så selv? Ja, jeg fik den mindst lovlige betaling. Så vi svarede noget. Det er heller ikke en film, hvor man får en betaling i millioner, faktisk, men det er ikke sådan. Den ser meget dyrere ud, end den var. Vi havde kun to dage i Ontario i Canada, to dage på Vestkysten i Canada, og så 26 dage i Mexico. Og det var det er meget at optage. Kort tid, så vi havde ikke så mange penge. Men det knev lidt, så det min løn som manuskriptforfatter og som producer, som instruktør, det røg jo. Det er en så jeg fik noget. Jeg fik mad. Det koster logi. Jeg synes, at I skal markere, hvis I har noget, I vil spørge om, fordi så har vi en mikrofon, som faktisk går rundt på tur. Der er i hvert fald en meget kraftig måde. Det er dejligt at være tilbage i den her biograf. Jeg kan huske, at jeg boede i Danmark sidst i 70'erne, så kom jeg tit der weekend. Kom jeg så film her. Jeg var her i sidste år, mens vi klippede filmen. Vi lavede postproduktion i København. Jeg kom og vi præsenterede den første film, jeg havde instrueret, Falling. Ja. For, ja, det var også en, tror jeg, der var. Så det er dejligt at være her igen. Jeg siger tak til Dagmar for at invitere os. Og velkommen her. Hvor meget er mindset ændret, når du skal spille skuespil i sådan en film, som for eksempel fra Captain Fantastic, som er lidt mere comedy-drama, hvor den her er mere næsten melodrama, dog med komediske moments? Ja, jeg tror, at Olsen han var ikke helt klar over, at det ikke var komedie. Jeg skulle gøre noget ved det. Han var lidt fræk, skuespiller. Men det er en anden slags historie, en anden tid. Vi prøver simpelthen at lave en rigtig god, gammeldags klassisk western. Det var det, jeg ville gøre, og jeg synes, vi har gjort det. Selvom det er anderledes at have en almindelig kvinde som hovedrolle, og forskellige andre ting, struktur, og det er sådan, det ikke linjære strukturer, det er anderledes end det, man bare ser i western, selvom man ser det nu mere og mere i på TV, i en serie og sådan noget. Og så at man bliver med hende, når man går i krig, det er anderledes nu. Det var bare noget, jeg ville se, jeg havde ikke set det før. Så. Men filmen ser ud som en film som Howard Hawks, eller Anthony Mann, godt lavet, måske. Eller, godt hvad det gør, eller hvis I kender de instruktører, de er nogle klassikere, altså i western sammen. Vi vil lave også musikken, det skal være noget fra den tid. Det er det, vi prøver at gøre. Når du sætter dig ned og skriver en western, beslutter du dig for, hvad for nogle myter om det vilde vesten, du vil gøre op med, eller hvor meget du vil gå med i genre konventioner? Nej, jeg tænkte ikke på, altså, jeg vidste, at det var anderledes at have en kvinde i hovedrollen,
men og at blive med hende, når han om Nordsen drager i krig, det var anderledes. Men ellers vil jeg bare repræsentere så godt som muligt, så nøjagtigt som muligt, den tid historisk. Altså alt det, man ser, og de sprog, man hører, og den slags engelsk, man hører, det skulle være nøjagtigt, altså historisk, og det var det, vi prøvede at gøre. Jeg tror, mikrofonen endte et sted. Har jeg ret i det? Ja. Hej, Nico. Hej. Jeg vil bare spørge, nu nævnte du, at rollen først var tiltænkt en anden skuespiller, og var manuskriptet fra starten af, var Olsen dansk, eller var det noget, der blev til en dansk karakter, da du overtog rollen? Ja, det var kun fordi jeg spillede rollen. Så tænkte jeg, ja, men sådan en europæer, ja, det var nemmere, end hvis han havde været fra Ungarn, for eksempel. Det sprog der er. Synes du, det gav et eller andet specielt til rollen, at han var dansker? Og hvad? For min vedkommende, ja, det var sjovt. Det var noget, jeg forstod, og så kunne jeg bruge den tidligere krig og snakke om det, på grund af hans alder, og at han kom fra Danmark, så havde han været i krig 12 år før starten af filmen. Og andre ting, ligesom det med ridderkort, som han smider væk, og den slags. Så en vis form for humor, og, som er typisk af det, jeg har set i min familie i hvert fald, dansk. Ikke? Og det er noget, som uden for Danmark, publikum de ser på det, og de tænker, ja, han er sådan lidt mærkelig. Men de ved ikke, hvorfor. Har du besluttet, at Holger kommer fra Midtjylland som din egen familie? Ja. Nu hører vi dig tale et rigtig et flot dansk, men jo med en umiskendelig amerikansk accent. De to hovedsprog, det er amerikansk og spansk. Men den her øvelse er jo ligesom helt omvendt at skulle tale, nu skal vi tænke om, at skulle tale engelsk med dansk accent. Man kan jo ikke bare lige vende det om, og så sidder den i skabet. Det er en helt ny lektie, ligesom. Hvor fik du den der accent fra? Ja, fra min far og hans brødre og min farfar og andre. Og også danske mænd, som jeg har arbejdet med gennem årene. Og så er både sidst i 70'erne og starten af 80'erne. Så boede jeg og jeg havde arbejdet i København, Ringsted, Kalundborg, Esbjerg. Ja, Ringsted. Så dem jeg husker, hvordan de talte, det hjalp mig. Og så læste jeg danske bøger og aviser fra 1800-tallet. Og det hjalp mig også, sådan, hvordan sproget skulle være. Man hører ham. Det er ikke kun sproget, men den måde at være på, som Olsen har. Det minder mig lidt om min farfar, for eksempel. Du ser faktisk danske film, ved jeg. Du ser danske film også, ved jeg. Ja. Hvad er din sidste danske film, Olsen? Jeg plejer at se gamle film. Den sidste er en film, som jeg har set mange gange. Altså måske 100 gange. Og det er to, de sidste to var Karl Dreyer-film, som jeg har set mange gange. Det Sandrags Lidelse og Død, og også Fredens Dag, og de har en plakat. Ja, en plakat i Danmark. Ja. Fredens Dag. God film. Jeg ser de nye. Nej, den allersidste så jeg i dag. Det var, jeg var inde og se en film med Vilgjørg Malling, som hedder Fuld af Kærlighed. Ja. God film. Jeg anbefaler den. Ja, det var den sidste. Men det sidste, de andre to havde jeg set hjemme, hvis man ser det. Nu kaster jeg lige et blik ud over for at se, om der er nogen. Er der nogen, der har en mikrofon lige i øjeblikket? Der er nogen derovre. Nå, dernede. Ja, nej, jeg tror slet ikke, at jeg kunne fremstå.
Tak for en rigtig smuk film. Og jeg synes også, at musikken var rigtig smuk, og den